så er den mægtige el her. Og du kan få den som hoodie eller t-shirt. Hop ind på denmandiel.shop og forudbestil din allerede i dag. Men husk lige, de sendes først fra den 11. oktober. Venner, det er onde lyn med sket. Den nye opdatering har ramt Pet Simulator X. Den nye opdatering hedder Space. Og hvis vi kigger hernede, så kan vi collecte nogle nye coins for at købe æg. Vi kan komme til Tech World. Der er Dark Matter Pets. Der er 22 nye pets. 4 nye æg. En AFK chest. Magic X Pass. Pet Collection Tier 4. New Boost. Pet Refresh. Der er sindssygt mange ting. Venner, jeg er hyped. Hvis du også er hyped, så like den her video og join Moose Army. Som I kan se her, venner, så sidder jeg faktisk inde i Pet Simulator, og jeg er i gang med at farme den nye kiste. Det er sådan set gjort for, at der lige vil være lidt content her, når jeg rent faktisk gik i gang med at optage videoen. Men det nye område her, som alle sammen er inde i, det kostede 7,5 milliarder, hvilket var et greb i lommen, for vi har 471 milliarder af dem her. Oh my god. Og det eneste, jeg har gjort, det er sådan set lige, at jeg gik ind i det nye område her. Det kan vi lige prøve at gøre sammen. Så går vi nemlig hen til Los Colonos og siger, skal man afsted til Tech World? Og så bliver man bare skudt afsted til Tech World. Men det gør jo altså også, at vi har et nyt område her, og det her giver nogle seriøse vibes til nogle af den der sådan, opdatering, der var, hvor vi rent faktisk kom til rummet i Pet Simulator 1. Ej, men prøv at se her. Vi har 1,6 millioner tech coins lige nu, og der skulle være kommet en Dark Matter-maskine. Er det den? Nej, det er ikke den her. Nej, det er ikke den her. Okay. Men vi skal finde en Dark Matter-maskine, fordi jeg har hørt, at man skulle kunne lave Dark Matter-pads, medmindre man kan gøre det direkte herinde, kan man det? Ej, hvorfor skal man kunne det? Anyways, der skulle også være kommet nye ting herinde. Lad os lige prøve at se en gang her. Der kom The Boost Bundle, så kan man købe... Åh, det er godt nok dyrt for alle det der Robux, mand. God dang. Men så får du 3 Ultra Lucky, 5 Triple Coin, 7 Super Lucky og 5 Triple Damage. Det er nemlig, der er kommet en ny en hernede. Men even Magic X chance that X will hatch golden or even rainbow pets. Har vi råd til den? Åh, oh, den køber jeg. Den køber jeg. Der er en chance for, at vi rent faktisk skal få guld og rainbow pets ved at købe helt normale pets. Det skal være os, venner. Like video, hvis du synes, det er for fedt, mand. Det er helt op at køre over den her. Det, jeg ved ikke, hvor stor chancen er, men vi har købt den. Og det er bare så fint. Hvad er der kommet andre nye ting, som vi bør købe? Der er kommet den her triple damage ting. Jeg har poppet en af dem for at se. Og så giver vores pets altså triple damage. Så burde vi rent faktisk have nemmere ved at komme ind til. Eller ved at tage kister og sådan noget. Men lad os lige prøve at købe et nyt område her. Fordi det er jo noget med, at der skal være en dark matter ting i stedet. Er det herinde? Okay, det er dem, vi har. Okay, så her kan vi lave dem. Lad os prøve at se her. Så vi har... okay. Måske skal vi... Hvad har vi? Det skal være rainbow. Okay. Lad os prøve at tage de her Empyrean Snakes her. Vent. Vores pet vil være klar om 12 timer. Åh, jo flere man bruger, så 30 minutter. Okay, men jeg vil gerne ofre dem her. Så 30 minutter og 20.000 gems. Man kan også købe den ved instantly. Venner, det gør vi lige. Jeg kommer til at købe mig fattig på den her måde, men det gør vi lige. Det er en meget cool ting, Preston her, som udvikleren, eller Big Game Studio, som de hedder, har gjort. Lad os lige prøve at se, hvor har vi den her nu? Hvor er den der? Er jeg blind, eller hvad? Skal vi hente den her ind? Vent. View. Claim. Okay, der er begge ved den. Så har vi altså fået vores første her. Lad os lige prøve at se, hvor vild den er. Hvor er den her? Antimatter. 67 millioner. Damn. Damn, boy. Den er altså vild, den her. Holy moly, mand. Okay, men den skal jeg da på, den skal jeg lige have på mit team her. Så mister vi allerede en dem her, ved du. Vi beholder den lige hernede. Vi har faktisk flere Empyrean Foxes. Lad os lige lave nogle flere af dem. Altså en gang. Empyrean Foxes, dem bruger vi alligevel ikke. Okay, vi skal have for mange af dem her. Det er for dyrt det andet her. Det er for sindssygt. Det er for dyrt det her. Det gør vi ikke igen. View claim. Men det er meget cool. Jeg ved ikke, om man kan sætte flere over på en gang. Den har 80 millioner! Oh my god, jeg har de her stallions. Dem der vi også lige om. Stallions, der. Så bruger vi bare så mange af dem, for vi skal ikke bruge dem alligevel. Så booster vi dem, og så bruger vi 99 Robux på rent faktisk at pynt og smadre den her direkte færdig. Jeg bliver fattig herinde. Oh my god, jeg bliver fattig. Anyways, claim. Lad os prøve at se. Den ender... 71 millioner. God dang, venner. Prøv lige at forestille jer de her legendaries her. Vi kan mange 1, 2... Vi kan nok lave 2 af dem i hvert fald. 2 legend... Eller 2 dark matter af dem her. God damn, venner. Det er for sindssygt. Det er godt nok sindssygt. En ting, vi måske... Jeg er lidt i tvivl om, hvordan vi bør gribe det her an. Vi er nok lige nødt til at teste de nye pets hernede. Fordi vi kan jo nok blive enige om, at de nye pets hernede, de burde være fuldstændig slukket oven i roen. Og vi kan faktisk... Venner. Det er sådan en ting her, som jeg synes er lidt ærgerlig her. Må jeg nok indrømme. Det er lidt ærgerligt. Vi har adgang til dem alle sammen. Til at starte med. Og det er lidt ærgerligt omkring, fordi jeg havde lidt håbet på, at vi kunne starte det små. Men lad os prøve at se her. Jeg tror faktisk, vi starter med dem hernede. Fordi så er større chance for, at vi kan få dem som Dark Matter, hvis vi lige
farmer nogle af dem. Men, så vi har åbnet op for alt, hvad vi kan indtil videre sætte ud til. Lad os lige være sikre på, at den der barriere, der er dernede, den kan vi altså ikke åbne op for endnu, tror jeg. Det tror jeg altså ikke, vi kan. Nej, den dernede, den er lukket stadig. Fint, fint. Så hvis vi kigger på teleporteren herude. Ja, yes, super, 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 super. Very nice, very nice. Så vi har unlocket alt, hvad vi overhovedet kan, venner. Vi kan sagt, vi har unlocket alt, hvad vi overhovedet kan. Jamen, det er bare så lækkert. Men min strategi den her gang, det er faktisk at gå efter det billige æg her. Fordi jeg vil gerne have dark matter pets. Så mange dark matter pets som overhovedet muligt. Så jeg tænker, den her. Nu skal vi se. Vi starter med det æg her, ikke? Og så lader vi den stå. Okay, skulle vi lige have noget held på også en gang? Lad os lige prøve at se. Skal vi lige poppe noget held? Der. Jeg ved ikke, 3.000, det er jo ikke alverden, man kan give for de her. Men jeg tænker, at de... Der fik vi en cyber... Okay, vent lige. Har vi den der på, at den sletter? Det har vi nok. Auto-delete. Den skal ikke slette nogen af dem. Okay, kør med den, mand. Lad os lige se. Lad os prøve at se nogle af dem her. Hvor højt de starter. Det er cyborg cats, og hvor højt starter de? Okay, de... starter ikke særlig højt. Jo, de starter på millioner. Okay, de starter på millioner. Jeg tager det i mig igen. De starter højt. Så det vi gør er, at vi køber nogle af dem her, prøver at opgradere dem, og så prøver at se, om vi kan få dem i dark matter. Men venner, når vi sidder og kigger her, prøver at se, at vi får rent faktisk de her golden herinde. Det er jo sindssygt det, at vi får mega meget value på grund af det her game pass. Det er jo for lækkert. Der fik vi en epic golden cyborg dragon. Det vil jeg altså også sige, med det her game pass kan det absolut ikke betale sig for mig at købe golden eggs på nogen som helst måde. Fordi vi har en chance for at få golden pets, når vi åbner helt normale æg. Det er sindssygt der. Jeg tænker, jeg håber, at de her de bliver rimelig sindssyge, at de faktisk bliver bedre end de pets, vi har. På den måde bliver jeg den største og stærkeste pet-simulator. Hvis vi lige kigger bort fra top 100-listen, altså. Alright, vi har nu unlocket nogle nye af de her. Vi har fået 93 af de nye her, og jeg tænker, at dem skal vi altså have, dem skal vi opgraderet og kigge lidt på. Udover det, så tror jeg altså også, at vi offer nogle legendaries her. Lad os prøve at se. Så det giver 4. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der kunne vi gøre. Vi kan også bruge dem alle sammen her. Det koster altså 100 Robux, det her. Og så kan vi rent... Det gør vi. Sådan der. Det er helt sikkert ikke det værd, venner. Det kommer an på, hvor vild den her bliver. Det ved vi jo ikke. Vi håber på det bedste. Lad os lige prøve at se. Purchase failed. Nej! Det skal den. Okay, puha. Let's go, venner. Let's go already. Okay, så den her, den har vi 100... Lad os lige prøve at claim den. Vores legendary hold, lad os lige... 117 millioner. Det er sindssygt, det der, venner. Lad os lige tage vores bedste pets på her lige nu, ikke? God dang, venner. 117 millioner. Det var helt sikkert ikke... hvad koster den? 12 timer. Det koster altså alligevel en god chat Robux der. Men ved du hvad? Vi converter dem lige. 249 Robux. Vi køber den lige. Ses, Robux! Det vil sige, at vi har nu to pets med over 100 millioner power. God dang. Men vi er nødt til at have nogle vildere pets på her, fordi lige nu, der tager vi altså ting sindssygt langsomt. Prøv at se her. Det er på grund af, at vi har mistet alle vores gode pets med vild enchants. Så vi skal selvfølgelig ned og lave nogle nye pets. Det er 100 p. Men i og med, at jeg er jo lidt doven, så skal vi lige prøve at se, hvad er det? 10.000 de her over koster, ikke? Dem kunne vi også godt lige tage nogle af med. Lad os lige købe nogle af dem med også, inden vi går over. Men jeg har simpelthen brugt alle mine coins her. Nu skal vi se, hvad har jeg rent faktisk af pet power heroppe? 1,5 milliarder er rent faktisk stedet i power. Oh my god, jeg glæder mig til at se, hvad de nye, de rent faktisk... Hvor gode de nye, de starter faktisk med 5,64 millioner af de her sådan Mortus-nogen. Der er sådan en cyborg dogge på 1,3. Okay, ved du hvad, jeg glæder mig rigtig meget. Nu skal jeg bare, det skal jeg prøve det her. Så det vi gør her, vi tager et smut herover til guldshoppen, og så skal vi altså lave så mange nye guldpets, vi overhovedet kan her. Cyborg Mortus. Ja. Vi kører bare 100% her, du. Kører 100%, og dem kommer vi jo nok altså ikke til at se i, hvad det er, det hedder, i regnbue eller dark matter i dag overhovedet, de her. Men jeg håber lidt, at vi har fået nok af nogle af de andre her, til at vi rent faktisk kan se det. Så lad os køre på 88% på de her, fordi hvorfor skulle det gå galt? Det går aldrig galt først. Det har aldrig nogensinde gået galt for os før. Så vi kører videre her. Jeg er lidt svært ved at finde ud af, hvad jeg sådan skal forvente mig af de her. Fordi de starter jo sådan... De starter forholdsvis højt, de her, vil jeg sige. Selv base pettet her. De starter med næsten 2 millioner pet power, mange af de her. Så jeg synes faktisk, at det er en fornuftig... De er fornuftige, de her. Jeg er spændt på at se, hvor vi ender, når de rammer guld, og når de rammer rainbow og dark matter. For jeg håber lidt, at jeg kan få et hold, der var bedre end det, jeg kan afkalde på for at lave de her sådan, dark matter legendaries. Godt. Nu har jeg simpelthen lavet så mange om til guld, som jeg overhovedet kan. Det vi nu gør, det er, at vi simpelthen lægger et visit for B-regnbueshoppen herover. Fordi nu kommer et stort spørgsmål. Hvor mange regnbue kan vi få at være? Kan vi nå at lave nogle af dem simpelthen om til dark matter? Det må vi så se på. Vi kan lave en 100% af de her. Yes, det gør vi bare. Så har vi altså fået en legendary rainbow. Okay, så vi har nogle cyborg mortus her. Dem har vi to af. Dem risker vi ikke lige. Vi kunne risk dem på 88%. Og så kunne vi få to i rainbow.
får vi selvfølgelig her. Det får vi selvfølgelig. Selvfølgelig får vi det. Og dem her risker vi også lige. Så får vi selvfølgelig også i regnbue. Det er klart. Jormi. Vigtigt. Så kommer vi til bonnierne. Ved du hvad, dem risker vi sådan set ikke. For dem har vi ikke. Det giver ikke nogen mening at riske dem her. Fordi vi kan ikke få en ekstra en af dem. Så kører vi på dem her. Dem kører vi på 88%'erne. Og så kører vi ellers bare videre derudad. Jeg kommer til at miste så meget pet power. Det er 100p. Jeg kommer under 1 milliard nu. Oh ja, der mistede vi lige nogen der. Nå. Hvor intet våger, intet vinder, er det ikke sådan, man siger? Vi risker lige en hund her. Forvind. Yes, regnbuehund. Og så har vi nogle cyborg katte, vil du være? Dem kører vi også på 88%. Det så tror jeg, vi er heldige at få to i rainbow. Det er meget, meget få, vi rent faktisk har mistet i dag på det her. Okay, vi kører 100%. Vi kører 100%, det gør vi altså. Har vi flere? Vi har ikke flere. Lad os komme til det nye område. Vi er simpelthen så spændt på at finde ud af, hvor mange dark matter pets vi kan få her. Det er jo selvfølgelig meget spændende at finde ud af. Lad os prøve at se her. Okay. Cyborg Panda. Vi kører... dem som vi har fået fra æggene af, de har betydeligt lavere pet power. Men vi kører sådan her. Og så bruger vi 200 Robux på at lave den her. Ved du hvad, jeg bliver så fattig på Robux. Okay. Men den her, det bliver altså en Dark Matter. Vi claimer den. Hvor har vi den henne? 36 millioner power. Det var faktisk ikke særlig imponerende. Cyborg Doggy, ved du hvad? Nå, det er nok fordi vi ikke... Hvis man ikke kombinerer max af dem, så er de ikke så imponerende, eller hvad? I don't even know, man. I don't even know. Great. Claim. Hvad blev den på? 34. Det ender faktisk med et team, der er dårligere end det, vi havde, mand. Nå, men hvad med Cyborg Cat her? Det er så ikke særlig imponerende, de her. Lad os lige prøve at se vores samlede team. I køb vores bedste pets her. Det er altså en sørgelig samling her. Ej, nogle af dem er faktisk rigtig, rigtig fine. Men lad os lige prøve at se vores samlede pet power, hvad vi er på. Og 1,1 milliard, vi er der trods alt stadig lidt med. Hvad hvis vi tager nogle af dem her? Hvor meget? Ej, det begynder at gå hurtigt. Det gør det altså. Det er faktisk ikke helt dumt, det her. Det kan også noget, må man sige. Men nu er det store spørgsmål jo. Vi kan godt kombinere nogle af dem her og så videre. Det kan vi sagtens. Problemet er bare, at vi skal bruge en del Robux på det. Og det tror jeg faktisk ikke er vejen frem. Jeg tænker, vi enchanter de nye pets, vi har fået. Og det vi så vil gøre, vi har trods alt 571 milliarder fantasy coin. Jeg tænker, hvis man nu kørte en runde, hvor man købte det bedste æg over i Fantasy World, og kørte så mange af dem op til Dark Matter pets, som man overhovedet kunne prøve at se. Altså, den har jo trods alt 80 millioner power. Det er altså rimelig meget bedre end noget af det andet, vi har. Noget af det skrammel, vi har her. End at vi kunne også. Nej, de er kun golden, de her. Der er Angelus, hvis de havde været Rainbow, mand. Hvis de der havde været Rainbow, ikke, så havde jeg brugt Robux på det. Anyways, vi skal køre nogle chance på. Jo, der er nogle af dem ved vi kommer til at blive. Nej, vi kørte til sidst. Vi kørte til sidste video. Lige nu der er det vigtigt simpelthen bare, at vi får så mange af de her pets som overhovedet muligt. Vi kører lige to af dem her, og vi kører to af dem her. Og så kører vi ellers derudad, fordi vi har virkelig, virkelig mange monies her. Vi har mange monies, vi kan brænde af her på den her måde. Det er vi nødt til at gøre. Hey, med dem her. Vi skal lige dobbelttjekke det her. De er jo alle sammen epic, så det er jo en fantastisk måde at gøre det her på, venner. Fordi vi kan få så mange lækre pets på den her måde. Vi beholder jo alle epic petsene. Dem laver vi så om til regnbue, og så til Dark Matter. Så ser vi, hvad vores team rent faktisk ender på. Jeg tror, det er en god idé, at vi rent faktisk havde gemt nogle monies her fra fantasy-verden. Fordi det virker som om, at der kan vi altså få max smæk for skillingen her. Okay, jeg lader den stå åbne lidt lige nu. Der prøver jeg bare at lave en masse af dem her om, og så ser vi, hvor vi ender henne. Venner, jeg lige er i gang med det her. Så er der rent faktisk, så er der, ham, den rejsende kommet. Lad os lige prøve at se en gang her, hvad vi kan ende på her. 40 millioner for den der, den er godt nok også sindssyg, mand. Og den er 161 millioner. Ja, 21 millioner koster det der. Damn, så mange har jeg slet ikke. Og hvad? Prototype M6, 206 millioner. Hvor meget pet power? 1,31B pet power! Holy moly, det virker sindssygt, det her. Jeg har ikke råd til nogen af dem, så vi kan gøre så meget. Vender vi noget dertil, hvor vi skal se, hvor mange Dark Matter pets vi får ud af cirka 100 milliarder fantasy coins. Så lad os prøve at se en gang her. Vi har nogle Empyrean Dragons her. Der står, det vil tage en dag, ikke? Det koster 399 Robux. Den fyrer vi lige af her. Ses Robux. Mest fordi vi er nødt til at have et team, vi kan bruge til noget, ikke? Så lad os se, så tager vi en... Okay, den tager vi så ikke. Så tager vi Stallions her. Og ideen ved at tage så mange som muligt, det er, at tiden den bliver bragt så langt ned som overhovedet muligt. Hvilket gør, at det er billigere for os at købe den fri. Og det har vi selvfølgelig tænkt os at gøre nogle gange her, så vi ender med nogle gode Dark Matter Pets. Jeg er faktisk lidt spændt på de her Pog Dogs. Hvad de vil ende på. Og hvad det vil koste at købe fri. Lad os lige prøve at se. Pog Dragon Convert, yes. Og min kø er fyldt. Okay, så lige nu klemmer vi alle dem her. Og så ser vi til sidst. Oh my god, det er sindssygt. Okay, vi er lige nødt til at se en gang her. Den her, hvad vil det koste at købe den fri? Okay, vi gør det. Vi køber den fri. Ikke kig på Robux, venner. Ikke kig på Robuxene. Vi er simpelthen nødt til at... katten. Hundene. Vi køber hundene. Hunde skal også, ikke? Sådan. Okay, den var lidt billigere. Ikke? Rip. Vi laver alle vores pokting om. Vi laver dem om. Køber dem. Vi køber dem fri. God damn it. Okay.
Hvorfor har han gjort det her, at jeg kan købe den for Robux? Jeg kan slet ikke styre det. Okay, venner, vi er klar. Vi skal lige claim. Okay, venner, vi er klar til at tage vores pet på. Vores bedste er nu end på 217 millioner. Hvad er vores dårligste på lige nu? Vores dårligste er på 57 millioner pet power. Oh my god, vi har næsten Dark Matter Team her, og de skal selvfølgelig enchantes. Lad os lige prøve dem en gang på de her. Og det går jo forholdsvis langsomt, fordi de ikke har enchants på overhovedet, men de lyser sindssygt nice. Jeg er så også blevet mega fattig. Ej, jeg kan slet ikke styre det. Det er ikke så godt. Men vi skal over enchante, inden jeg får brugt flere Robux her. Anyways, lad os prøve at se vores bedste her. Den skal vi selvfølgelig have nogle enchants på, det er klart. Vi går efter super teamwork, vi går efter noget strength, vi går efter noget af de her, sådan, hvad det de hedder, checkpoints, tænker jeg også godt, vi vil have et par stykker med checkpoints, så vi vil have masser af super teamwork, og vi vil gerne have noget strength først. Så det er det, vi går efter. Så jeg har fået enchantet dem alle sammen, og flere af dem har strength, nogle har super teamwork, og jeg fik rent faktisk også en enkelt, der har checkpoints 1, ikke den bedste enchant for checkpoints angår, men nu har vi en af dem i hvert fald. Så jeg tænker, at vi skal prøve at teste vores nye team ud her. Kan vi lige prøve dem på nogle af de her? Okay, den smadrer sådan. Okay. Lad os lige bare sætte dem alle sammen afsted. Instant. Wow. Lad os prøve at tage over til den her kiste, som vi normalt vil farme. Hvor hurtigt går det med den? Okay. Hvad siger jeg? Det går faktisk absurd hurtigt. Altså, de nye pets her. Nu har vi selvfølgelig også nærmest fordoblet vores samlede pet power, som vi har på holdet her, ikke? Det er jo fuldstændig sindssygt, så hurtigt det her det går. God dang, venner. Så den vil vi da lige haps og så se, hvor mange gems vi får. For det kunne egentlig godt tænke os nogle flere gems. Det virker som om, at gems, det kommer altså være noget til at være noget, som vi virkelig skal bruge mange af. Specielt når ham, den omhandlende rejse, han har sådan nogle sindssyge pets. Så det skal vi have farmet i hvert fald. Det er 100 p. Lige før jeg vil gå så langt at sige, at det tager under et minut at tage den store kiste nu med det nuværende team. Og det vi skal teste som det sidste i videoen her, når vi lige har flækket den her kiste, er, at vi skal over til det nye område. Så skal vi se, hvad det dyreste æg koster derovre. Det dyreste normale æg, vil jeg mærke. Det skal vi prøve at købe en af. Og så skal vi se, hvor gode de helt standard basic pets er i det dyreste æg. Nu er vi simpelthen i området her igen. Skal vi lige nappe nogle af dem her? Lad os lige se, hvor hurtigt går det med den her nu. Det går faktisk ganske udmærket med det her, og det giver jo altså også en god chat, må man sige. Oh yeah. Men det vi går efter, det er jo egentlig, vi skal lige se, hvor mange af de her nye coins skal vi skrabe sammen for at få det æg herovre. Der skal vi bruge 115.000, det er vi rent faktisk råd til. Så lad os lige prøve at se, om vi har spildt vores monies. Wow. Venner. Prøv lige at se det her, ikke? Der er tre forskellige pets med spørgsmålstegn ved. Det vil sige, at de alle sammen formentlig er mythicals. Det tror jeg, for jeg mener legendary plejer at se anderledes ud. Men lad os prøve at købe en af dem en gang. Ved du hvad? Jeg vil gerne ofre. Jeg vil egentlig gerne ofre nogle lucky her. Sådan, nu vil jeg ofre dem, ikke? Så køber vi en enkelt en af dem, og så ser vi, hvad vi rent faktisk får her. Jeg er meget spændt på, hvad vi får her. Der fik vi en basic cyberfox. Og den må jo altså forholdsvis pivre. Lad os lige prøve at se, hvad den starter på. Basic, lad os lige skrive Fox. Den starter på 6,46 millioner. Det er faktisk ikke dårligt. Men lad os da lige skrave lidt mere sammen her. Lad os lige prøve at åbne et æg mere, fordi nu har vi lige poppet nogle super lucky og sådan noget. Ikke? Så har vi altså 130.000 af de her coins. Og så håber jeg inderligt, at vi kan være mega heldige at få et godt pet nummer. Vi har jo chance for både at få rainbow og guld pet. Så lad os åbne et mere som det sidste og se, hvor vi ender henne. Vi håber jo inderligt, at vi får noget sindssygt. Lad os prøve at se. Basic Cyberfox. God dang, jeg kan ikke stoppe her. Nu går vi altså ned til den store kiste, og så farmer vi altså lige, så vi kan åbne to æg mere. Det bliver jeg nødt til. Så må vi lige poppe en af de her. Så popper vi lige den eneste, vi har, dem her triple damage. Vi er simpelthen nødt til noget mere. Altså. Og den der, nu lader vi den lige stå og farme kisten her engang. Så må vi se, hvor hurtigt vi rent faktisk får coins. I kan se, at kisten her, den har voldsomt meget liv. Så det er altså ikke en, vi kommer til at farme sådan lynhurtigt lige forløbig. Hvilket er ganske udmærket. Men lad os da bare lade den stå her. Okay, det går virkelig langsomt. Går det ikke virkelig langsomt der? Okay, venner. Nu gør vi det. Vi har rent faktisk råd til. Har vi ikke råd til to af dem her? De koster 115.000 dyk. Lad mig lige. Vi skal flække lige dem her. Vi har 200. Vi har næsten 230.000 her. Sådan. Så gør vi det, ikke? Men ja, nu kører vi dem, ikke? Jeg kan mærke, at den første her, den bliver altså rigtig god for os. Den bliver virkelig god. Den her, den første bliver kongegod. Den bliver Rainbow Cyber Fox. Okay. Vi kigger først, hvor god den bliver bagefter. Okay. Hvad får vi næste gang her? Happy Computer, som er epic. Okay, vi er klar. Den her, den starter faktisk, Cyberfoxen starter på 45,5 millioner, og computeren, som er helt normal, men bare epic, starter på 23 millioner. Hvad er også lækkert, det er, hvis du liker den her video, ikke også? Fordi så ved jeg bare, at du er helt vild med Pet Simulator. Vi ses med dig til, eller vi ses næste gang, hvor det også bliver mega awesome.